Det dufter af havvand, de høje bølger plasker. Der kommer han, kørende på sin lille motorcykel. Wow, hvor den larmer, men den er sej. Der kører vi, mens vinden suser forbi. Jeg står på mormors sabilak, sandfarvet som ved vandet. Lejeland ligner en plastikpak, nu er jeg igen landet fra rutsjebanen i lejelandet. Vi boede på en ø i et sommerhus. Det var Rømø.